Hey hey, drenge og piger, Nathan her for Nathan Knife, og velkommen til endnu en CSGO-video, som er The Road med mig, to Silver Elite med Vidar. Og i dag spiller jeg Kachi, som jeg næsten aldrig har spillet. Så jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal, og jeg er CT, og jeg er lidt så væk. Undskyld, jeg var lidt hæs. Men en ting ved jeg. Okay, nej, det kan man så ikke. Jeg er swag. Ej, slap dog af. Slap dog af. Ui, hashtag væk. Nej, jeg er out of ammo. Er du? Ja. Så kan vi. Dead. Hashtag rig power. Jeg kan høre dem. Nå, det var bare ham der. Jeg var da ninja. Jeg kan høre en der. Den her går. Altså, jeg har lige optaget en, hvor jeg kunne simpelthen ikke tillade mig at vise videoen, så dårlig var den, altså. Styr den os bare nu. Nej, du skal bare holde øje med den bombe. Nej, han er simpelthen der. Han er derovre. Klar. Det er lov til. Men jeg kunne simpelthen ikke tillade mig, det var på nuke, og jeg kunne bare ikke tillade mig. Ja, så du den vej, han er der. Jeg kunne ikke tillade mig at vise videoen, men at se, der var dårlig støj i baggrunden, fordi mit lydstik sad for langt ude, og det var bare lort. Kort sagt altså. Det var bare, og vi tabte 16-0. Det kunne jeg bare ikke tillade mig at vise. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke få mig til at gøre det. Det var... Kami. Det er Karmo. Det er Karmo, det hedder Karmo, jeg siden sidst. Men det var ligesom en fail på en fail og en fail. Du kan se, hvor meget jeg failede og failede. Og jeg skal lige sige noget. Jeg har vundet 2 matches uden at optage. Undskyld, det var sådan nogle gode matches. Men jeg kunne bare ikke få mig selv til at opdage dem. Og så opdage dem. Så den dag jeg opdagede dem. Ja, der er en derhenne. Ja, den er plantet i B. Som jeg ikke ved, hvor jeg er. Jeg kan selvfølgelig se kortet. What's surprise, motherfucker? Grenade out. Hashtag væk. Hashtag væk. Throwing flashbang. Hashtag væk. I'm defusing the bomb. Shit, jeg troede, det var en ninja. Og så kan en byeslag. Man, jeg was not ya. That diffuse. Det kan godt nok langsomt. That diffuse. Spammer lige mine bullets. Du fik også mest kills til at være bedre med. Kan jeg lige se det swag power? Swag power. Papa is in the house. Is Papa in the house? Baba. Ved du hvad? Smiley face. Kan man løbe med den der? Man kan løbe med den. Det er anden gang, jeg har bøsset på video. Flashbang. Men Deploying flashbang. det var ikke vores flash. Det var. Throwing a Hvorfor grenade. godt? Okay. Det swagget testet. Jeg ved med, jeg var af. Jeg er fuldstændig. Du er så dessertet på det. Go away. Han sagde et eller andet. Jeg kan ikke... Der sker et eller andet med lyden, så jeg kan ikke høre, hvad folk siger. Ja, Jeg er din plante i Ajo, og vi skal dø med min spaghetti med Lille syg. papa. Jeg hedder sgu da ikke. Jeg tager den her vej til, fordi jeg er mega swag til den her vej mod af, og det skyder igennem det der hul der. Fire in the hole. Jeg er så ready. Grenade out. Flashbang. Strike mod fit. Ej, jeg blev blind. Jeg blev simpelthen blind. Defuse. Han er defuse, Kate. Skal jeg ikke. Det kan ikke blive bedre. Nu trækker det bare. Lad min Fnatic headset være, Vidar. Jeg er Fnatic fan. Don't judge me. I'm just a kid. Du har simpelthen. Hey, vil du smage min håndpistol? Let's go. Hey, har du nogensinde hørt den her uden det her? Det lyder nice. Okay.
Og den skader mere uden det. Det er simpelthen så swag power, altså. Swag op i de swag i dag. Men jeg vil hellere gå assassin. Throwing a grenade. Assassin Kret. Kan vi lande på lampen? Det kunne man sgu ikke. Marker fanger. Okay, jeg ved ikke, hvor de alle de der gode corner. Se. Okay, hvorhenne? Ja. Så løbetid. Tag den anden vej, tag mig ham. Nej. Så swag, jeg var på den her okay. Og nu jeg var swag. Du skal bare gå ind og kende. Okay. Blækketid. Rakketid. Fanden er bum. Kønne er bum. Han er diffuse. Og hende. Igen ham. Jeg kan du det pege. 4-0. 4-0. Og ved du hvad? Ikke søvs. Ja, den peger på ham. Det kan godt være. 3, 2, 1. Nej. Go, go, go! Jeg kan huske, at jeg prøvede at bruge sjov, og så hvis jeg for det tidspunkt, der var der kun... Smoke. Ja. Den har kun et skud ud som en kniv, og du skal også være rimelig tæt på med et one-shot kill. Deploying flashbang. Det er Grenade sådan out. lige det der stykke bedre end en kniv, fordi den one-shotter for Jeg er alle. ved med det. Alle gik. Det er makrallen igen. Jeg gik lige der kalder hende med krallen. Og jeg kan bare ikke høre ops. Eller mennesker. Bæk. Så jeg har det gør søs næs. Mine ører. 2 mod 2. Jeg blev nødt til kun at tage et mine liv. høretelefoner af her. Skær for dit lav. Go B. B. Pass a little bit. Bomb has been planted in the B. I've been reading the Terminator. B. Jeg kunne høre den. Jeg kunne høre den igen. Og igen. Og igen. Okay. Og igen. Og igen. Og igen. Og igen. Og det bliver højere og højere. Og det er da også mega højt. Den er mega loud. Den er lidt loud. Lav der. Det var makrallen igen. Du var makrallen. Mackerel. Mackerel. Nej, altså. Ja. Jeg kan dræbe ham her. Hvor kan man lige få? Hvor man lige for tale. Nej, for Grab tale. your gear and let's go. Okay, nu går vi totalt aggressiv. Ikke ninja. Laying down smoke. Kan I se det her? Det tager ikke ninja. Den er så aggressiv. Det er tactical. Incendiary. Jeg så nogen i Fire in the venten. hole. Og jeg troede, det var en tusind. Flash. Sådan der. Det var makrallen igen. Skal jeg altid blive wrecked af makrel. Nu kan jeg så godt høre ops. Det hedder, Går at i ens, B. Jeg ved med, de går i B. det hedder ens høretelefoner er fucked. Nej, det går A, Vida. Hvad fanden tænker du, når de er alle sammen over i? Den er silver. Han er swaggy. Han har en swag. Hashtag swag. Bruninho. Hvad hedder han? Bruninho. Han har også givet ham high five. Hashtag. Den lyd. Den ligger sådan helt op i ekipar. Den ligger helt oppe i A-tonen. A-tonen, hvad fanden er det for? Skal du nu spille gammel? Det er, når man skriger. Hvad er det? Tag ikke. Men jeg tager en swag. Det er fandme swag. Let's go. Lige panden. Det skal hvis man kaster en. Flashbang.
Throwing flashbang. Throwing Helt smoke. kral. Grenade out. Hashtag flægt. De er af. Den der er af. Jeg er på vej mod af den. Oh shit, han bliver skudt. Ja, jeg hørte bare det der opskud fra mig. Det er makrel, der er skudt. Det er makrel, der dræbte. Okay, nice. Throwing fire. Bomben! Hvor bomben er Grenade henne? out. Den er plan. Et plan. Den ligger lige her. Åh, hej. Hvor nice. Det er damage to 3 enemies. Fight. Jeg er god til at læse. Hash. Tak. Kevlarvest. Du skal sgu købe en kevlarvest. Nej, den har jeg sgu allerede. Den er dernede, men den er bare løbet lidt tør. For Du har jo alle de der. Du har 14.000. 15.000 dollars. $15.000. Du skal lige i gang med 5. Nægter, tror 5 gange 5 later. jeg. 5. 25. 5 gange 5. 21. 25. Ej, jeg skulle bare have løbet lige ind i den smoke, men det gjorde jeg Du dræbte makrel. Jeg dræbte makrellen. For makrellen løber. Hashtag flægt. Blæk. Og bomben ligger lige der med sin fede kamelonen. Jeg er god til at udtale navn, kan I høre det? Jeg tror det her bliver... Jeg tror han er... Hey. Aquino. Det kan Camillon. Camillon. Mel. Okay. Vi har intet. Vi er så fattige. Ikke hvis vi har 12.000. Vi er til fiskes. Ja. Hvis du dræber nogen, så har du lige 16.000, hvis du kan få det. Hvorfor? Hvis I vinder, og du dræber en, så har du Throwing lige flashbang. hvad får man for... Flashbang. Hvad får man for et kill? Throwing a grenade. Jeg troede, det var en Vi flæk. kommer derover. Gør det. Deploying flashbang. Har med et flæk. Mobilen. Jo. Hvad hedder han? Det er Rosinen. makrel. Døren, du skulle lige åbne. Det er fandme creepy. Hashtag vægt. Hashtag vægt. Nova vægt. Nej, det var makrellen, der fik flest eliminations. Bomb has been planted. Ikke 15.000. 16.000. Skal du dræbe det hele? Skal jeg? Let's get this done. Jeg har fået flest kills på mit hold. Men jeg er den med mindst stjerner. Er det? Ja. Nej, du er. Nej, ikke mindst. Anden mindst. Eller anden mest, mener jeg. Okay, de scorer ved. Throwing flashbang. De går i B. Oh, snap. Stop. Don't talk to me. Loser. Loser, Lebo. Hashtag flægt. Du er makrel. Og den lyd var sgu fed i mine ører. Jeg elsker lyden af et kill. Nej, B. Oh shit. Hvad var det? Det var din mor. Throwing a grenade. Incendiary. Jeg har sgu lidt. Kom nu. I'm defusing the bomb. Nej, eller jo. For helvede. Jeg kan klare det. Laying down smoke. Dead. Swag. Swag 7. Nu har vi bare Vulkans flashbang. I ved ikke, hvad det betyder.
fuck, du skal ikke ski herinde. Og stænk allerede computerstøv. Jeg skal fandme ved at kaste op hele tiden. Måske det er en god idé at optage mig. Næsten gå der. Throwing Gå der. flashbang. Det der er frøkket. Aha. Grenade out. Ej, surprise. Der, Flashbang. så får du masser af kills. Surprise, jeg kunne næsten have fået dobbelt. Surprise, dobbelt. Grenade Så får out. jeg triple. Nej, shit. Without picking up a Hvor mange stjerner har du nu? 4. Og du har lige skrevet kills. Vi går. Vi har kun vundet 2 runder. Efter en lille runde. Jeg ved, at vi kunne klare det. Vi kunne klare ham uden ham der. Let's go, let's go. Hvad? Throwing flashbang. Det er mega noob. Ligesom mit hold sidste gang. Hold kæft. Deploying flashbang. Gør det op. Ja, Hvor? Throwing fire. lige præcis der. Sæt dig der. Makker fakker! Marker, han Makrel AB. Makrel planter. hvis jeg siger Flashbang. Karl AB. Du får en 10'er. Ej, det gør du ikke. Du får ingen penge. Karl AB. Det er dig, der bliver bandet. Lad mig Du har 16.000. optid. Du har ser. 16.000 Hvor syg jeg er. med. Op. Strikker den her frem. Jeg er fandme typisk. Surprise. Der var en OP der. Hvad er det? Hjælp for den. Der er gammel. Den er en fnatic på den. Og hvad fanden er det for en? Er det en mus eller hvad? Nej, det er ikke en mus. Det er makrels. Det er makrels. Smoke. Ja, det er makrelses. Makrelses. Jeg har makrelses. Fire in the hole. Gå hen i B. Der er ingen. Der løber pur. Pull up. Åh, pull. Nej. Throwing flashbang. Those flying offs. Du har et eller andet sygt problem med det. Er det casualities? Eller Bloodhound Challenge? Er du klar til ninja? Ja, basta. Jeg er ninja. Som en ninja. Jeg er den, der har flest deaths Let's go. på team. Nej, flest. Jeg dør flest gange. Sammen med Penguin og Repas. Throwing smoke. Og Repas McDonald's. Der er ingen af med Grenade sig hen. out. Nej, mand. Så dør jeg, mand. Incendiary Jeg out. kan ikke leve uden dig, mand. Knap. Der er noget. Correct my brother. Nøj! Jeg prøvede ellers så... Nej, det kigger vi ikke på. Jeg prøvede lige at no-scope ham. Det hedder no-scope. Det hedder sgu da ikke no-scope. Hvad fanden tror jeg? Det hedder no-scope. Sko. Kæft, han Ej, kæft, hvor er du til at flash. Du skulle flash op på tønden. Ikke op på dit pis. Ej, kom så i gang. Kom så. Ain't nobody got time for det. Der kom. Så godt. Så godt. Det er med kraldtid. Jeg kan ikke tro mine egne med kraldøjne. Makrel smager godt. Godt. Får du også en 10 på det hele. Nej, du får ikke nogen penge på det. Du får ikke nogen penge på det. Ja, men jeg vil bare sige det. Makrel smager dårligt. Let's go. Hvis det er godt, din noob. Eller... Hej, Sanne. Nå. Hvad siger du? Jeg synes, jeg havde facecam. Deploying flashbang. Incendiary out. Og jeg troede Flashbang. lige, der lå en op der igen. Det er Nu er makrel.
Grenade. Bedre makrel. Du lugter af makrel. Lad så være, Ida. Sorry, it's my little brother. He's really stupid. Stop, Ida. Stop. Hvad mener du med tæsk? Jeg siger bare nuller. Lad så være. Throwing fire. Sætter musen over på højre. Eller på venstre. Throwing flashbang. Så kan du deal with it. Det er bare nuller. Nuller. Lad være, Ida. Vi var spændet. Kaffen går lige så godt, som alle de der fodboldspillere i sig. Kæft, hvor er det godt. Og det er makrel. Team switch. Team. 3, 6, 9, 0. Jeg har bundet 4 gange mere. Fuck har vi. Fuck har vi. Det kan du ikke mene. Lille skænke på dig der. Skænke. Lille debat. Dual Parade. Go away. Hey boys. Throw in the decoy. Det der er faktisk meget irriterende. Nu har YouTube lyttet rigtig meget til det der video. Og jeg tror gerne, de vil lytte til det et minut længere, ikke? Er du sød og stop, mate? Ej, slap dig af. Slap dig af lige der. Det kom faktisk. Ja. Så. Det er kæmpet. Så. Er det Sokratis? Sweater! Det er både dobbelt G. Det er både dobbelt G. Jeg skal prøve at lave lugter. Moving as fast as the speed of light. Eller sound. Ja, de der lys, som der var i Throwing the flashbang. Flashbang. i Nuke. Surprise, motherfucker! Kraft ikke. Det er en heat. Den der, den synes jeg faktisk ser ret nice ud. Må jeg få den, far? I'm planted. Nej! Grenade out. Molotov. Okay, så ser vi lige Marker Parker her. Pakker. Han vækker. Han vækker. Hold øje. Midten. Lad mig kigge på de gode. Hvor er det? Fresh red. Hvor er det ready? Moderate. Vi har vundet 10 kampe over dem, mate. Nej, 3-12. Vi er 14. Jeg er 11. Okay, så har vi vundet. Den bliver dump. We must win. B-hop. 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 Okay, nu skal vi se min rækker skitsere på klokken 18 om natten, altså. Throw in the flashbang. Pølse rækketid. Lad os den kommer simpelthen snart derovre. Og det ved jeg. I'm throwing fire. Så stopper festen. Så stopper det meget og pakker. Flashbang. Så fik vi sgu lige en smoke. Nej, Lasse. Throw in smoke. Nej, jeg var... Planted. Skal du købe? Først købe en anden. Køb en anden bum. Grenade. Throw in the flashbang. Jeg synes, jeg så en ninja. Nej, der var en ninja. Okay. Stilhed før dommen. Løb! Nej. Vi lader den køre til sidste ende. Jeg er nok penge. Nej! Jeg skal beskytte den en, der er på vej herover. Parkour. Ja, så løber vi sgu.
not stop us now. Nej! Oh! Den begynder at lave den der biblede, at den var ved at springe. Og den skal fandme lægge ind, og så endte et eller andet det vi der. Sådan, vi går ind og piller ved den. Han er kun nu. Foot on. Skal lige hjælpe. Og ja, vi laver no mouse challenge. Smoke. Vi laver no mouse challenge. I throw the flashbang. Til højre, wow. Så kan du Til venstre, wow. Marker pakker. Yellow, come on. Åbne. Så kender vi så. Makrel. Macro. Det var Macro. Hvorfor hedder han Michael? Michael. The Midnight Storm. Midnatsstorm. Ja, den er blød videre. Den er lavet til Professional Steel Series. Fnatic Professional headset, og nu har den ligesom holdt i flere år. Den er fucking værdifuld. Bliver du? Skal vinde. Det er matchpoint. Simpelthen matchpoint. First the win. Sådan like ever and ever. Køb en AK. Thanks, Yellow. Hey, Rush. Let's go, my brothers. Okay, Yellow, do you understand? When the team goes A, Hey, come A. Rush. De snakker. Gør jeg ikke. Jeg ligger på 3. Men jeg holder skjorten nu godt for verden. Flashbang. Jeg kunne egentlig åbne nogle af mine venner der, men de er desværre ikke mine venner mere. Et quickscope alligevel, nej. Opleve den der bummer af. Er din mor? Og lige at sætte den. Og det kan jeg lige nu den kommer. Jeg kan ikke komme derop. Activating the bomb. Det er lidt, ja. God idé. Jeg har god tid. Ja. What? Øv. I'm planting the bomb. Let's go, let's go. Nå, øv. Vi er færdige. We have our revenge. Vi mangler kun at vinde én match mere. Ved I, hvad det betyder? Det betyder, at vi snart siger farvel til serien. Måske næste omgang, måske ikke. Men det er alt for mig i dag. See ya!